Verden udvikler sig, og det gør vi også. Igennem de seneste år har potteplantesektoren udviklet sig, både angående teknologi og ambitioner. Vi udvikler os også mod en grønnere produktion, fordi vi ønsker at skabe planter af høj kvalitet og i samspil med miljøet. Det betyder, at vi bruger biologi frem for kemi, sorterer og genanvender, og bruger smarte teknologiske løsninger. Så 80% af vores gartneriproduktion i dag sker under miljøcertificeringer som Global Gap og MPS. Imens arbejder vi for at sænke vores energiforbrug. Per kvadratmeter er det halveret over de seneste 20 år, og det samme er brugen af pesticider. Vi opsamler og anvender regnvand til brug for vanding og recirkulerer vandingsvandet i 90% af væksthusarealerne. I dag har vi 1,4 millioner kvadratmeter væksthusareal. Vi er 70 potteplanteproducenter, og hele gartneribranchen beskæftiger over 7.000 mennesker. 40% af vores produktion af potteplanter finder hjem i Danmark, mens 60% fragtes til resten af verden, som vores største eksportmarkeder, Sverige, Tyskland og Holland. Vi arbejder for en fremtid, hvor produktion af planter sker i harmoni med planten, naturen og den fremtid, vi er fælles om.